strike. Som er favoriseret en meget hurtig nedkørsel, og som ikke giver den alvorlige situation, som vi havde ved Belocchi. Men vi kan se, at nogle steder er vejen ophedet, og der er nogle bløde pletter. Og så er Sastre passerer 20 km mærke. 20 km før mål. Og det betyder 11 km hen til opkørslen til dagens sidste bjerg, Arcs Trois Flamands. Og her er Dufault. Med et lille herresving. Ja, han skal rundt om pælen. Og så er han 20 km. Det er som om det er slalomstave, han lige skal køre rundt om. Og her er han lidt med linden. Gymnastik på cyklen på nedkørslen. Det er vi nogen, der kender. Sala Hamilton kalder Ries frem. Men først er det Ulrik, der skal have væske. Ja, det... Ulrik, der er bestemt heller ikke er begejstret for nedkørsler, men kaster sig ud i nogle vågestykker mange gange. Der er et minut fra Dufour ned til gruppen her. Så har både Beltran og Eras foran, og her helt i front, Carlos Sastre. Mercado markerede, han vil tale med sin sportsdirektør. Her er Dufault for fuld gardiner. Ja, han tager sig frem mod trioen. Han skal have kontakt med dem, ellers bliver han spist op af Armstrong-gruppen. Og de accelerationer, som uden tvivl vil ske. Han har et minut til dem. Der er et smukt syn herudover søen op i nærheden af Axletermen. Det kunne være stort at se Sastre, Carlos Sastre folde sig ud her på den første Pyrenæ-etappe og måske tage den anden sejr til CSC i det her Tour de France. Ønsketænkning, ja, men se hvordan han kører. Hele tiden forserende, vitaminrigt. Han sidder forrest. Naturligvis har Rubiera ingen føringer. Han har alibiet Armstrong siddende bagved. Men Mercado, han er bestemt heller ikke en mand, der kører frem og sætter tempo. Dufault.
og fra Sastre og ned til Lance Armstrong er der nu 2 minutter. Og de får en til at friske ud, den lille. Også i gang med en genkomst. Beltran, Eras, Armstrong, Vinokurov her. Op til Ivan Majo. ...15 kilometer. Det må være fra Sastre, trioen. Det er det. Og de får nærmer sig 45 sekunder har han op til Sastre. Og satser virkelig på den her nedkørsel. Og når de kommer ned til byen Aix-les-Thermes, så er det simpelthen bare lige op. Minimal flad strækning, inden det går direkte 9,1 km op mod toppen, op mod mål her i Aix-Trois-Damant. Han er glad for Dufault. Ja, det er en flot nedkørsel, han laver. Skarpt. Fin balance. En erfaren nedkører. Selvom han er meget let rytter. Så det er ikke tyngden, der bringer ham ned. Det er simpelthen hans, den måde, han skærer kurverne på. Men det kræver også, at vi kan se på netop den måde, det bliver filmet på her, hvor farligt det i virkeligheden er, hvor stort mod det kræver, ja, med klippefremspringene på den ene side, og kanterne der, hvor det er direkte ned på den anden side. Ja. Man skærer dem så snært som overhovedet muligt. En flot studie af en nedkørsel her. Og en nedkørsel, der betyder noget, vil jeg mærke. Smalt bjergveje med virkelig skarpe kanter ude i siden og en afgrund til den anden side. Og igen billedet, som det næsten har været hele tiden med Sastre forrest, Mercado og så Rubiera.
Så er det 10 kilometer. Og det vil sige 800-900 meter hen til opkørslen. Fortsat Sastre, og så Mercado, Juan Miguel Mercado fra Granada. Kun 25 år er han, Mercado. Kører sit første Tour de France. Debuterede i 98. Altså meget ung. Man må sige som 20-årig for, som professionel hos Vitalicio. Og har siden 2001 kørt for Ibanesto. Men det er en saga blot, når sæsonen er omme, der lukker dette storhold, der har fostret så mange store mestre, blandt andre Delgado og Indurain. Ja, så er de nede i Aksleterne, den store by herinde, som vi altid skal placere, når vi skal op i de her bjerge. Og bærejomfruerne forserer hegnet på modsatte side af vejen, det er heller ikke uinteressant. Og så kan de tage hjelmene af. Mercado har beholdt sin på lidt endnu. Nu ryger den vist. Ja, hatten af. Og han er vand. Ja, hvor skal man gøre af den? Hvor kan man råbe den? Aks trådte, men... Og herhenne... begynder dagens sidste alvorlige suite. ...9,1 kilometer... op til mål i Aix-Trois-Damar. Og det er med Carlos Sastre i front. Per Dufaux. Og så han har smidt hatten. Og har der virkelig fået jagtinstinktet helt frem på næsespidsen. ...17.05 efter i klassementen udgør altså ingen trussel umiddelbart for de store, der vil udføre deres egen indbyrdeskamp. Men her foran Sastre. Sastre, der altså har en anden plads efter Bogert. Netop på en bjergetappe i turen sidste år. Og har gjort hele det store stykke arbejde i den her udbrydergruppe. Først i alene sammen med Mercado. Og siden efter Rubiera er kommet til. Og Rubiera, ja, han har jo set alibi siddende her. Af med hjelmene. Ja, af med hatten fra bjerget. Fra finalen. Og det var det kompromis, der blev indgået. Mellem organisatører, løbsdirektører, sportsdirektører og ryttere. At på det sidste bjerg. På en varm dag, der må de aflevere hjelmene. Hvis det er længere, hvis finalen er længere end 5 kilometer. Ja, okay. Og den er nøjagtigt 9,1 er den helt præcist udmålt. Og Jean de la Tour. Altså repræsenteret ved Algarve hernede. Og så foran, der øger Eras. Som Eras, ja. Endelig skal han bruges. Og det var næsten så forudset, at det var sidste bjerg. Han skulle tage sig af.
Og nu sætter Armstrong altså et tempo, der skal holde Ivan Meyer fra at angribe. Saekos demonstration af gode ben var altså ikke noget, Simone havde annonceret, kan man sige. Måske havde han, men han kunne ikke gennemføre det i hvert fald. For væk er han. Her er det Totsnik, der er den første, der ryger af. Algar. Og 216, Chaubert. Og også Didier Roos. Ja, de falder som fluer i en fryseboks. Eras, Ulrik på indersiden. Vi nu går over lige bagved. Tyler Hamilton, Ivan Basso, Ivan Mayo. Og så hjelm direkte på vejen af Ivan Basso. Undskyld, det var Menchov. Menchov var det i den hvide trøje. Algarn kommer tilbage. Menchov, som man også skal til at regne lidt med, ligger nummer 9 i klassementet, 7-24 efter Eras trykker. Transat af. Ja. Han har også gjort sit store, kæmpe arbejde på det første bjerg. Det var hans pligt. Det var hans arbejdsseddel. Og nu er det altså Eras, der sidder foran Armstrong og prøver at holde et dræbende tempo, der kan holde angrebsløsten væk fra for Ivan Mayo, for vi nu går op. Ulrik vil næppe angribe. Her er Rubiela, altså Sastre, der kører væk. Sastre kører væk. Sastre angriber. Sastre foran Mercado. Sastre prøver at komme af med Mercado og Rubiela. Rubiela kan ikke følge Mercado. Mercado kæmper for at komme op. Rubiela bliver nærmest siddende her. Han har opgivet resignation hos Rubiela. Nu er det en duel mellem Sastre og Mercado. Carlos Sastre drøner det ud af. Dufaux 54 sekunder efter Mercado, og her Abbe Sastre. Sastre, der pludselig brød ud af favoritgruppen. Og vi troede, det var Hamilton, der angreb, så var det Sastre, der er siddet stille og roligt. Algarn kører. Algarn kører væk fra Armstrong. Eras svarer ikke igen på det. Algarn kører stærkt. Algarn, Hera, Eras, Armstrong. Eksplosivt ryk, han lader Algarn. Han ligger langt tilbage i klassementet også. Ikke en rytter, der vil forstyrre. På nogen måde vil forstyrre favoritterne. Og her er Menchov, der ryger af. Jeg vil nødt lige at få sagt, at han var en, man skulle regne med. Ligger jo i klassementet der. 7-24 efter. Men det vil nok blive noget mere nu. Manchebo sidder og hænger. Vi regner lige foran ham. Men Sastre altså i helt i spidsen, og det er han stadig, sidder her foran Mercado. Mercado der, Sastre derude. ...28-årige Carlos Sastre fra Madrid og Herning. Drønende op ad bjerget Arcs Trois-de-Mont. En mand Riis udså sig som et kæmpe talent, anbefalet af Johnny Wells. Måske her på vej mod sin største triumf i karrieren. 6,1 kilometer har han til toppen. Og her er det Algarn, der vil blive taget igen.
Virenk hænger lidt. Iben Meyer lige foran ham. Ja, de kører ind på al gang. Ja, det var svært, det var svært at se med øjnene igen. Så tæt på. Kom eksplosivt væk. Men i ret seje tempo. Træk ham ind igen. Vi nu går op ude til venstre. Og her er Sastre. Sastre, der har fået god fart på cyklen her igen på det lidt fladere stykke, der er. Så venter der endnu en stigning. En hård stigning på op til 16%. Men fantastisk, flot fyret af den lille Carlos Sastre. Ja, champion står der ude på skiltene. Her hvor vi ser Dufault. Sastre har 14 sekunder til Mercado. 1 minut til Rubiera. CSC. Sastre kan lade det ske. Koncentreret ser det ud. Og her den lille eksplosive flok af favoritter med Hamilton. Algang og Mancebo. Og de falder fra favoritgruppen. 2.15 har Sastre nu til ned til gruppen her med Lance Armstrong, Hamilton, gruppen der anføres Ayras, Ulrik, fjerde position, så Subeldia. Basso er der. Men Algang og Mancebo er altså smidt af. Og her er Virenk. Hårdt kæmpende. Mayo skråt til højre for ham i orange. Mayo der to gange angreb, men ikke kom væk fra Armstrong, der omgående svarede. Og her står Eras fuldstændig stille. Det kan man kalde at blive plantet. Og gang forbi, som ramt af et bjerg, kørt ind i en mur simpelthen, Eras. Og gang prøver at kæmpe sig tilbage. Kunne lige se ryggen af Virenk der rundt hjørnet. Men Eras helt stille, og her er Virenk også smidt af. Bjergtrøjen, Richard Virenk, vinderen af den første Alpe-etappe, væk her på sin hjemmeegn, første dag i Pyrenæerne, og her Mancebo, Ibanestos kaptajn, der lå 5-0-1 efter i klassementet på 20. plads inden starten. Og her er Sastre, Carlos Sastre fra CSC. Der er masser af jubel.
4,3, 7 kilometer. For spanieren selv, baskerne jubler. Og igen i favoritgruppen. Moro er røget af. Der var lige i hvert fald lidt luft op til Hamilton. Lad os se, hvor han sidder. Hamilton er røget. Hamilton og Moro er røget af favoritgruppen, der kører heroppe. Heroppe har vi Armstrong, Ulrik, Iban Mayo også i vanskeligheder. Her Iban Mayo. Iban Mayo, vinderen fra Alpe d'Huez. Virkelig overraskende, han hænger hernede. Kæmper, prøver at kæmpe sig op til Armstrong igen. Armstrong, der på skift, har lavet sine soldater lave nogle alvorlige træk op ad dette slutbjerg og gjort en stor finale. Armstrong, og til højre for sig Ulrik, og lige bagved vi nu går off. Og så Subeldia. Rubiera, der er altså anvendelig på den måde her. Og så kører Armstrong selv frem. Ej, det var billedet, der snød lidt. Ivan Basso hænger også på som femte manden. Så er det vist ved at være overstået for Dufaux, ser jeg i hvert fald lidt stille, uden at blive han hentet. Og det var Rubieras egentlige mission i dag. At sidde derude og være klar til at hjælpe Armstrong. Efter Beltran og Eras har gjort det kæmpe arbejde, de har udført. Især Beltran. Men Eras gik fuldstændig ned. Dufaux hænger på her. Men Tyler Hamilton falder altså faldet fra. Kæmper her for at komme op. Sastre her. Stadig helt i front. Og han har mere end 2 minutter ned til Armstrong-gruppen. Og det er Mayo tæt på at komme op igen. Så er han kontakt. Ulrik herude. Og ind til venstre en viking med Stars and Stripes. Rubiera, Armstrong, Subeldia, så er Mayo tilbage. Fire kilometer for favoritgruppen. Åh, det ser godt ud for Sastre her, Carla Sastre. På vej til det helt store gennembrud. Vi har hele tiden vidst, at han har haft talentet. Men at smide dem alle sammen af, inklusive Mercado her, som ovenikøbet sad på hjul hos Sartre hele tiden. Ja, det er imponerende. En imponerende rykke her i Pyrenæerne. Første møde med pionerende. Og et kæmpe knus, et favntag fra Carla Sastre. Og herhen må det være de sidste 2 kilometer fra Carla Sastre.
Men det er tre. Uha, de bliver lange. Og det stiger og stiger. Op til mål på Aks Tuadamang. Og så er det Subeldia, der kører. Ulrik med. Vinokurov med. Armstrong i krise. Armstrong er alene nu. Alle andre væk, men Armstrong kører op til Jule på Vinokurov, der omgående kunne svare. Ulrik blev ved, hang på. Og så yderligere acceleration. Det er Ulrik Armstrong. Men det er en utrolig acceleration. Subeldia. Der kommer vi nu går op, kommer op. Ivan Basso ved at komme op ned bagfra. Ulrik i front nu. Det gør det altså hårdt for Sastre, det her dræbende tempo, der sættes. Her kommer Ivan Majo. Der lige var kommet op til favoritgruppen. Og så røg væk med den motorcykel. 2 kilometer fra Sastre. Ja, godt at se Dannebrog for ham garanteret, selvom han er spanier. Ulrik i et bombers tempo. Ulrik, Armstrong, Subeldia, Vinokurov, Ivan Basso. Og bag dem jagter Ivan Majo, men Subeldia, der åbnede det hele. Og fik smidt Rubieta væk, så de blev alene med Armstrong. Men ham her er helt alene. Carlos Sastre. Sastre på vej mod toppen. På vej mod de sidste 2 kilometer, men det er alvorlige forfølgere, han har. Og han har 1,5 minut. 1,5 minut. Og han er kørende. På vej mod sidste kilometer. Her Mercado. Men 1,5 minut fra Sastre. Triumfen virkelig, virkelig inden for rækkevidde nu. Så kører vi nu, Vinokurov. Vinokurov afsted. Vinokurov drøner afsted. Kan Armstrong svare? Han bliver siddende nede ved Ulrik. Vinokurov kører væk. Vinokurov afsted. Alexander Vinokurov har siddet i ly og læf og listigt, drøner afsted væk fra det. Har det Ulrik, der lukker op i forfølgelsen. Ulrik, Armstrong, Subeldia, Basso. Og de kommer, Ulrik kommer op til, kommer forholdsvis let op til Vinokurov. Men hvilket angreb, så er hullet ned til Armstrong. Det er et direkte angreb på den gule trøje, det her. Ulrik kører forbi Vinokurov. Ulrik forbi Vinokurov. Armstrong i krise. Armstrong nede bagved, han bliver sat. Og så Subeldia kører væk fra Armstrong. Ivan Basso og Armstrong hernede. Den udstråling, vi så fra Armstrong, de hule øjne, de hule kinder, den store åbenhed. Ja, det var altså rigtigt. Ulrik angriber ham voldsomt nu. Ulrik kører væk. Sastre helt i front, men i kampen mellem favoritterne er det Ulrik, der udfordrer Armstrong og forspider ham af. Vi nu går op, bliver siddende deroppe, så vel de er med. Basso Armstrong hernede. Hvilket drama er det ikke her på de første dage i Pyrenæerne? Ulrik, der altså virkelig kendte sin besøgelsestid, virkelig kunne køre væk, da tiden var inde. Vi nu går op og åbnede. Han kører derop og lukker, og så kører han selv. Subeldia på vej op til Ulrik. Vi nu går op lidt i vanskeligheder nu. Vi nu går op med at slippe Subeldia. Subeldia, 25-årig Subeldia fra Baskerlandet, på vej op. Armstrong hænger på Ivan Basso.
Men vil vi også godt lige se et billede af Sastre, der må nærme sig mål. Herinde på den sidste kilometer. Carlos Sastre ind på den sidste kilometer på vej mod en meriterende sejr. En stor sejr. Har virkelig kørt. Et perfekt løb op ad Aix Tournemang. Mercado, der blev sat, ikke kunne følge. Sastre. Her kommer Ulrik allerede. Den bliver hård. Den bliver tæt for Sastre. Mercado kører på baghjulet af Ulrik. Hvad er afstanden så ned til de næste? Ulrik, der kører. Han fortsætter som fra i går. Her er Sastre. Sastre på vej ind mod mål. Lad os dog se afstanden. Lad os se meterne. Sastre på vej mod sejr. Den er hjemme. Carlos Sastre er ved at gøre det. 5 timer, 15 minutter, 45 sekunder i salen. Her er Sastre rundt svinge. Sastre slog til. Sastre lod det ske for CSC. Og her går han så klar til at juble på vej ind over målstregen. Vinder af etappen, og her får sit nyfødte barn sutten i munden over hamne op. Carlos Sastre vinder på Aix Tournemang. Og her Ulrik. Ulrik drønnende væk. Tager tid for Armstrong her, der sidder på hjul hos Paso stadigvæk. Ulrik på vej ind. Han er inde på den sidste kilometer nu. Og her kommer Subeldia. Armstrong virkelig udfordret. Ulrik har 34 sekunder efter kun i klassementet. Og se ham. Se ham. Hvem er The Terminator? Er det Schwarzenegger, eller er det ham her? Han er virkelighedens. I dette pragtfulde cykelløb. Dette store drama indledt i Pyrenæerne. Sastre som vinder i dag. Foran Ulrik. Jan Ulrik. Vinderen fra i går ind på andenpladsen i dag. Det kan der ikke røres ved. Subeldia kommer ind som tredje. Men Jan Ulrik, hvor meget tid må han så tage? Han har altså 34 sekunder at give af. Alle jubler. Her kommer Armstrong allerede. Kun 7 sekunder efter. Forsvarer altså den gule trøje. Men flot, flot finale. Og et kanonangreb sat ind. Åbnet af Vinogorov, der kommer her og også holder sin plads. Basso, der virkelig viste. Han hører hjemme i toppen med klassementet. Manden på tremandsholdet kun. Og her også Mercado, der kørte med Sastre i lang tid, men slutteligt blev sat. Og Ivan Majo, der var den første til at åbne med 2 kanonangreb, men blev så hentet begge gange af Armstrong. En stor, stor dag. Første dag i Pyrenæerne. Og en stor, stor sejr til Carlos Sastre. Sastre fra Madrid. Ja, han kommer ned. Og kysser kan sende et håndkys over grænsen til sit hjemland. Her 2 minutter kommer han ind før Iban Mayo, der var nævnt som en af de store favoritter i dag. Så blev det den lille Carlos Sastre, der blev den store vinder heroppe på bjerget Aix Tournemang. Her Moreau og Hamilton. Hamilton, der altså også måtte betale sin pris. Men som hele tiden har sagt, Sastre er kørende, vi må hjælpe Sastre. Og det har altså ikke været en hul mund, han har sagt det med. Det var en mund, der var noget i. Der var en Carlos. Og Dufaux, der også slut lidt for at betale en høj pris. Efter sit angreb, sit forsøg på at komme helt frem til favoritgruppen. Ja, så måtte han afleverer tid her på den sidste stigning. Men Sastre som stor og fornem vinder. Og så jubles der over Mancebo, der kommer i mål. 3:11 efter Sastre. Og her er det Virenk. Der også måtte strække gevær over for den lille spanier i de danske farver. Og mere end 3,5 minut.
måtte vi regne af med. Men jubles, tiljubles med Xavi Reng, som han gør det hver eneste dag, han kommer i mål. Sastre, der i 2001 blev nummer 9 på poloen i Tour de France, og også var inden for top 10. Sidste år på 7. etape, hvor han fik en 7. plads og en 2. plads på 16. etape, altså vinder i dag i det store, store gennembrud på den første Pyrenæ-etappe. Hvilke 4 dage kan det ikke blive? Og der er arrangement for Sastre i klassementet. Sastre, der var nummer 16 inden dagens etape, blev indledt. Han passerer både Leiseka, Miller, Beltrán, Totsnik, Eras. Og vi kommer op. Ja, også Moro, Menchov, ryger, bliver lige omkring den 7. og 8. plads, han vil komme ind på, eller op på. Her vi får Rubiera i mål. Rubiera, der taktisk blev brugt virkelig smart af Armstrong. Og Armstrong, der altså slutligt kunne nøjes med at sætte 7 sekunder til, efter denne dramatiske forret. Og man kan sige, er der bjørne i Pyrenæerne, bliver der ofte spurgt om. Ja, der er i hvert fald Carlos, og der er Carlos Sastre, og han kørte op på denne top så fornemt, som nogen kunne gøre det. Stak på det rigtige tidspunkt. Selvfølgelig også i en position, hvor det gjorde det muligt for ham at komme væk, men han kunne gøre det. Og her ser vi resultatet af etappen. 1-0-1 sluttede han foran Ulrik og Subaldia. 1-0-8 foran Armstrong. Vi nu går over for 1-18 efter. Og Hamilton på en 10. plads, 2.32 efter. Og her er Luttenberger på vej ind. Og så han holder godt til. Det var på en 20. plads, 12.59 efter. Og det her vil også betyde et avancement for hans vedkommende. Og et helt taget en stor dag for CSC, som forsvarer, de vil forsvare førstepladsen i holdkonkurrencen. Stabil og fornem og flot kørsel fra det danske mandskab. Og her er det Jörg Jaksa, og fra Jörg Jaksa, så springer vi ned til en formentlig lykkelig Bjarne Riis. Så det er jo fint nok. 2 etappesejre nu. Hvordan er det at være Bjarne Riis på nuværende tidspunkt, sådan som man lige har det efter Carlos og Susi en overtræning? Ja, jo, jeg kan vist være godt tilfreds. Og det giver forhåbninger også nu om, at sådan som de supplerer hinanden, at det giver, rykker endnu nærmere en mulighed for en plads på podiet. Ja, men Tyler var lidt vanskeligheder der, ikke? Og nu ved jeg ikke, om I så, men han taber lidt tid. Jeg så, du snakkede med ham kort deroppe. Ved du, hvad der var årsagen til, at han tabte tid? Nej, jeg har ikke noget at snakke med. Tabte Lance Armstrong Tour de France i dag? Nej, jeg tror stadigvæk, han har trøjen. Men han viste ikke svaghedstegn i den forstand, at du tænker, så nu er den væk? Og hvis når de kører frem, så viser han jo svaghedstegn, ikke? Det er vel sikkert, nu er de vældig sultne. Ingen tvivl om det her, så det bliver spændende de næste dage. Nu var vi ikke helt med fra start af, Bjarne. Det er selvfølgelig til stor tilfredshed hos dig. Hvornår troede du på den for alvor? Og da vi kører ind på den sidste stigen, der kunne jeg godt se, at hvis han ikke går helt død, så var der gode muligheder. Ja, så vidt Bjarne Riis. Vi kan fortælle, at vi er i gang med et interview. Det vil sige, at Jørgen Leth er i gang med et interview med Sastre. Og Sastre vil vi høre senere i Tour de France-studiet, hvor han vil fortælle om sin store bedrift i dag. Her bliver han interviewet til det internationale signal, altså det, der går ud over hele verden simpelthen. Der sidder jo kommentatorer herhen af fra Japan, fra USA, fra alverdens lande. Og her ser vi Vinokurov, da han prøver at stikke, da han prøver at lave den mod favoritterne. Det, der åbner den store kamp mellem favoritterne her, hvor de fortsat er med. De er 4 samlet her.
Og det er Ulrik foran Armstrong, Subeldia og Basso. Og så rykker Vinokurov væk, og så kommer Ulrik. Prøv at følge Ulrik her. Han kører udenom om Vinokurov, og så fortsætter han angrebet. Sætter simpelthen Vinokurov der. Vinokurov prøver at hænge på, og det lykkes ham et stykke af vejen. Men slutligt, der må han også slippe som Armstrong her, der sætter sig ind på hjul af Basso. Armstrong, der stort set sad på hjul hele dagen, enten eller først hos Beltran, derefter hos Eras, og så slutligt hos Rubiera. Og altså virkelig er en mand, der er til at tale med i det her års udgave af Tour de France. Fortsat har den gule trøje, mistede kun 7 sekunder. I forhold til Ulrik havde 34 at give af, men kom altså i krise. Ulrik, han formåede at accelerere væk fra ham og gøre det i højt tempo. Men kun 7 sekunder gav det, men det giver et psykisk overtag for Jan Ulrik at kunne lave det nummer her. Fantastisk flot. Vi har set Eras for eksempel, der sad og trak foran Armstrong. Han beskriver stort set, hvad det kostede. Han kom 7.25 ind efter Sarstra. Vi skal ned til Sarstra nu, hvor Jørgen lidt har ham ved mikrofonen. Nej, det var kun lige krøllerne af Jørgen Leth, vi så. Vi vil også godt se Sarstra, men det får vi nok at se om lidt. Her ser vi forløbig Jan Ulrik, der blæser deroppe af, og en Armstrong, der kæmper for sit liv og den gule trøje og klassementet og alt hvad ved jeg, op igennem det store baskiske publikum. Men Ulrik, han viser virkelig, at formen den er der her ind på den sidste kilometer. Han annoncerede den allerede med en fjerdeplads i prologen, men ham her kunne han ikke røre i dag. Carlos Sastre med sut i munden. Ja, det er næsten som om han er i vuggen, og der springer han ud af vuggen. Men her er ham, der stadig kører i den gule trøje, men altså er til at tale med, nemlig Lance Armstrong. Lance Armstrong, der 2 gange blev angrebet af Iban Mayo, men det kunne han godt lukke, og Iban Mayo måtte slippe til sidst. Manden, der vandt på så suverænt på Alpe d'Huez. Men Sarstra i år en fjerdeplads i Paris-Nice. Femteplads på tredje etape i Romandiet rundt. Jeg skal lige sige, at fjerdepladsen det var på femte etape i Paris-Nice. Og så en sjetteplads på den første i Romandiet rundt. Og i dag den største sejr i hele karrieren, og her er det Ulrik, der rykker forbi Mercado, der prøver at hænge på Ulrik ind, men det Ulrik kører for, ja, det er simpelthen en sekund ned til ikke til Sarstra her, det er ikke ham, det handler om for Ulriks vedkommende, det er Armstrong simpelthen. Og med de 7 sekunder, han vandt over Armstrong, så kommer der oveni bonussekunder til Ulrik, og det betyder, at han har 19 sekunder foran. Altså 19 sekunder, 15 sekunder er der mellem Armstrong og Ulrik, og nu skal vi ned til Sarstra. Victory today. Beautiful. Bravo. Yeah, thank you. I try. I have a little bit of power in my legs climbing the Col de Paliers. And I try there. And I get enough time in the top for to arrive in the bottom of Plateau de Bonascre with enough time for to arrive there, no? Here. And you attacked from 40 kilometers out, and you took a big lead right away. Sorry, but I don't understand nothing now. Where is Alex? En français? No. I'm super tired. I need. But when you attacked Rubiera on the last hill. Yeah. How did you see when you could do it? I know that Rubiera is a strong guy, but I need to go with my speed. I know my condition. I know my power during the stage, and I know how I need to go. No, and I have also look because in the bottom I have 2 minutes, and I.
I didn't know to maintain this time for a race here, no? Strong way to open in the Pyrenees. Always I try to do the best, but sometimes you can, sometimes other times you cannot, no? And today, I think the whole team before the Pallies were helped me, and it did a strong work for Thailand, for me, and also for there is this victory, no? Okay. Congratulations, Carlos Tasta. Ja, herfra skal det bestemt også lyde en lykønskning til Carlos Sastre, der nu er på 9. pladsen i klassementet. Han er 8 minutter og 47 sekunder efter Armstrong fører. Han er 15 sekunder foran Ulrik nu. Binokorov er 1 minut og 1 sekund efter Subeldia. Han er 4.14 efter. Og så følger Tyler Hamilton 4 minutter og 23 sekunder efter. Altså klassementsmæssigt kostede det ikke Tyler Hamilton så frygtelig meget. 1.24 og så et enkelt drop ned i rækkefølgen. Følgen, altså fra 4. til 5. plads. Iban Meyer er nummer 6 nu. Han er 5 minutter og 20 sekunder efter, og så Basso på en 7. plads, 6.59 efter. Manchebo nummer 8, 6.59 efter, og så følger Sastre 8.47 efter. 10. pladsen, den har Moro. Han er 9 minutter og 19 sekunder efter. Men det lover virkelig godt for CSC. Mandskabet også i holdkonkurrencen, som Bjarne Riis godt nok siger, ikke er den vigtigste, og det er det da bestemt heller ikke løbsmæssigt, men det er en stor konkurrence at vinde, og ikke mindst at kunne køre på Champs-Élysées i Paris med hele holdet som vinder af Tour de France samlet som hold. Det ved vi alle er en stor ting for rytterne. Eras, han ligger nu nummer 15, han er 14.38 efter, og det at han gik så meget ned midt på sidste bjerg, ja, det kostede ham 7 minutter og 25 sekunder. Men stor, stor dag for Sastre, stor, stor dag for CSC, og dansk cykling kan man vel også sige, selvom han er spanier, så er det jo altså et dansk hold, han kører på, og et dansk hold, hvis muligheder konstant udvides med den store præstation, de har leveret i det her Tour de France indtil nu, for sejr til Jakob Pihl, og nu altså også til Carlos Sastre og Tyler Hamilton. Fortsat liggende godt til i klassementet, kun 4 minutter og 23 sekunder efter. Og Sastre altså også noget at spille på der, så stærk som han var i dag på 9. plads. Det bliver næppe nemt for ham at gentage det, altså at komme væk endnu en gang. Nu vil det være mere påpasselige over for ham. Men han gjorde det i dag, og han gjorde det stort. Han gjorde det med bund i. Om et øjeblik, så får vi ham formentlig at se. Vi har så småt fanfaren ved at være i gang henne ved tribunen, hvor Sastre så skal op og hyldes som dagens vinder, mens vi stadigvæk har ryttere, der drosler ind her. Michael Blautsuen, der kommer ind 16.40. Efter holdkammeraten Sastre. Ja, han kunne lige skæve op til venstre og se Sastre måske stå ude i siden af kulissen til scenen. Og det er garanteret et godt blik for Blautsuen. Så jubles der igen her, fordi Ulrik kører væk. Ulrik kører ned. Ulrik, der virkelig fik noget ud af det, der er altså kun 15 sekunder efter Armstrong nu. Og så skal vi til tribunen, og her har vi Carlos Sastre stående. Den lille mand, 28 år fra Madrid, det store talent, som Johnny Vels fandt og hentede til Danmark, hentede til CSC. Og han gjorde det altså i dag. Vandt denne første Pyrenæ-etappe og står her på toppen af sin karriere. Det største øjeblik. En spansk klatrer, der vinder den første Pyrenæ-etappe. Det er noget, der er populært. Det er noget, der vil yderligere øge interessen, som er kæmpestor her i Pyrenæerne. Og her er sutten igen. Hilsen til barnet. Det glemmer de aldrig, rytterne. Og der må også være meget savn i det hoved der. I den krop. Cykelryttere, der altid er på vejen. Cykelryttere, der altid er på rejse. Cykelryttere, der altid er væk. Så meget væk fra familien. Ja, de har dem i tankerne i deres største øjeblikke. Og for Sastre, ja, der var det her
det største øjeblik i karrieren indtil nu. Og Sarstrøm altså på en fornem 9. plads, fornemt ryg fremad. Og så får vi Armstrong op, forsvarer sin gule trøje, men nu med bare 15 sekunder til Ulrik. Hvad vil der ikke ske i morgen? Hvad vil der ikke ske på mandag? De to store Pyrenæ-etapper. Så er der en fridag, og så følger yderligere to hårde etapper. Han er en udsat mand, Lance Armstrong. Og med Lance Armstrong i billedet, han klarer sig altså igennem. Sastre som den store vinder her på Axe Trois Damans. Og Armstrong, der hilser på en anden guldtrøje, lidt betænkelig, så vi er Bernard nu var i billedet. Så siger Jørgen Mader, Jørgen Leth, tak for denne eftermiddag. Vi er tilbage med et øjeblik med Tour de France-studiet, hvor vi naturligvis har masser af snak med Sastre, masser af nyheder fra det her fra Frankrig, masser af snak med andre stjerner og analyser hjemme fra Rolf Sørensen og Henrik Juul Hansen. TV2 Sporten og Top Danmark Forsikring præsenterede Tour de France.